Hallo alle velkommen til Kubis Gamings YouTube kanal. Den her video omhandler min nye YouTube kanal Wars Gaming, hvor vi laver noget mere seriøst YouTube, og laver noget mere comedy, hvor jeg laver grin med ting, eller hvor jeg griner meget, hvor jeg med mig selv, i stedet for hvor jeg laver en anden en, bruger den her Kubis Gaming til engelsk video. Altså hvor jeg landsbedste der på YouTube. Så gå alle subscribers, hvis vi ser at jeg skal lave noget mere gameplay, så gå ind på min Wars Gamings YouTube kanal, link hernede, og der skal I bare gå ind og subscribe, hvis I vil se mig gameplay. Der vil jeg nemlig lave mere seriøse ting inden, og underholde jer, like og kommentere på jeres videoer. Og jeg vil gøre alt for I skal få noget godt YouTube ud af det her. Så hvis vi ser at lave noget mere YouTube og lave seriøse ting, gå ind på min Wars Gaming YouTube kanal. Det vil gøre mig så glad. Så hej hej.